skoven den er fuldstændig væk fra halvdelen af landet var skovdækket, så er vi nede på 10%. Der skal være et økonomisk incitament. Det vil hjælpe klimaet, det vil hjælpe biodiversiteten. Vi fik ideen til, at vi skulle prøve at lave noget til folk, som ikke havde adgang til strøm. Dengang vi sådan studerede omfanget af problemet, så fandt vi faktisk ud af, at clean cooking er et kæmpe problem. Der er faktisk 2,5 milliarder mennesker i verden, som ikke har adgang til det, man kalder ren madlavning. Altså madlavning, som ikke udleder CO2. So today also I prepared my sauce here. Men det er det, man nok på dansk vil kalde et mikrokøkken. Altså et lille køkken til en husholdning. Så er der selvfølgelig et solpanel, som skal op på taget udenfor. Der har vi lige pludselig fået et komfur, som ikke behøver at brænde. Jamen, samarbejdet mellem NGO'en og Pacito, den er super vigtig. Altså, det er altafgørende for, at vi overhovedet kommer i gang. De har en infrastruktur, som allerede er i de her områder, men de har også mennesker, som kan snakke sproget. Vi bygger ligesom på sådan 3 ben, kan man sige. Vi bygger på produktet selvfølgelig. Så er der hele lokalproduktionen, forankrer det lokalt. Få folk med dernede, der går med grønne trøjer, hvor der står Ekoka på, så folk kan se, okay, her er en, der ved noget om det her produkt. Jeg kan få hjælp lokalt. Og så er der hele finansieringsdelen. Hvis vi får de 3 ben ligesom stabiliseret, jamen så er vi sikre på, at det her koncept det kan skaleres til millioner af mennesker. Hvis vi får rigtig meget gang i de her ekokaer, så vil den skov jo også få en chance for at komme tilbage. Så jeg tror, at ekokaen er en stor del af svaret på at få energibehovet til madlavning, få det under kontrol.